ham udenfor. Du skal også på podiet. Nu er du nummer to. Den ene stød, den anden sprød, siger man, nu sker der et eller andet. Du hører ikke så godt, og ved du hvad, så siger jeg bare til dig, tillykke med. Det er ikke sygt, der sker sådan noget. Ja, tak. Prøv at se, om du kan komme over her også. Nå. Nå, bliver du bare siddende derinde, kære ven? Ja, det er meget spændende. Det der